Jeg vil gerne tangere det her, så vil jeg gøre noget, som jeg meget, meget sjældent gør. Siger SKÅL! Ja, det skal man ikke gøre til rockkoncerter, for det er helt vildt plat. SKÅL! Som ejer på orkestrets vegne den store fornøjelse at præsentere på elektrisk forstærket guitar Niklas Steinermann! Det fænomen, der er helt ukendt for mange, at man kan være på druk så længe.
at det faktisk bliver for meget.